Velkommen til Christiania TV. Jeg er jeres vært, host of the most, Aiden, og jeg er her med kalenderen for at holde jer opdateret omkring, hvad der kommer til at ske herinde på Christiania. Jeg lægger ud med operan. Fredag den 10. februar kl. 22-03, der er der Party for Hearts. Lineup, Music for Hearts. Lovi did this fra Sverige. Love Jam featuring Jordan Jackson fra UK. Og DJ Clarification. Music for Hearts spiller groovy, original musik med elementer af soul, funk, pop og folk. Originale sangene er komponeret af Thomas Thor, som er på keyboards, og Maria Sitter, som synger, som backes af Mads Flækner på trommer og Thorkild Christensen, som er på bas. Kom og tjek det ud. Det er ikke det eneste, vi har på operan. Lørdag den 11. februar kl. 22-03, der er der Boys from Heaven and Oblin. Whatever that is. En vaskeægte 80'er aften spiller sig ud på operan denne aften. Aftenen vil starte ud med bandet Oblin, et dansksproget pop-rockband fra København, som leverer stilfulde, smukke sange pakket ind i energisk rytmer. Synthesizers og masser af drømmende effekter. Tjek deres smukke live session ud fra Garboland Naturvin. Garboland Naturvin, what? Nå. Aftens andet band, Boys from Heaven, er Inuit band, som tager inspiration fra de store 80'er. Her vil det blive lidt mere rocket i stil med Toto, Journey and 1-2. Man kan altså også godt finde luftgitaren frem og gøre klar til at battle med både saxofonist og sanger. For det bliver næsten ikke vildere, så ja. Aftens andet band, Boys from Heaven, er endnu et band, som tager inspiration fra de store 80'er. Her vil det blive lidt mere rocket i stil med Toto, Journey and 1-2. Man kan altså godt finde luftgitaren frem og gøre klar til at battle med både saxofonist og sanger, for det bliver næsten ikke vildere. Ja, okay. Søndag den 12. februar kl. 18-23, der er der Open Sunday Jam. Open Stage Sunday Jam. Bring your instrument or your beautiful voice and join the Open Jam session every Sunday. Cold drinks, snacks and good music. Og så rykker vi over til Musikloppen, fordi de har også nogle events. Nu har jeg lige en udsolgt koncert her, som jeg gerne lige vil nævne, så I ved, hvad det er for nogle ting, der bliver spillet herinde på Christiania. Der taler om onsdag den 8. februar kl. 20.30-01, The Residents fra US. Og det er noget vinterjazz. Oprindeligt var The Residents tog allerede planlagt til begyndelsen af 2021. Loppen var reserveret, alt var planlagt, og så kom pandemien. Måske ikke rigtig en overraskelse for The Residents, der har båret pestmasker fra det 17. århundrede siden deres In Between Dreams tour i 2017, som om de næsten havde forudset pandemien. Lad os håbe, at de også har forudset genåbningen, for The Residents indtager Loppen den 8. februar. Kom ind og få noget vinterjazz. Så har vi noget mere her på Musikloppen, og det er torsdag den 9. februar kl. 20.30-01. Die Nerven fra Tyskland. Die Nerven, okay. Fra Tyskland plus Sårbar. Altså ikke det er meget nemt. Sårbar. Die Nerven. Nå. Med tydelige referencer til bands som Sonic Youth og Joy Division dykker Die Nerven ned i de dystre sider af samfundet på deres mørke og intense postpunk. I oktober udgav den tyske trio deres femte og selvbetitlede album og vender i den forbindelse tilbage til Loppen den 9. februar
til et brag af en gensynskoncert med support fra Sårbar. Dig Nirven! Ja, ja. Nå. Vi har noget mere her på Musikloppen. 10. februar kl. 21:01, der er der Leclerc. Og jeg går ud fra, at det er fra Chile. Jeg gætter lidt, men lad os komme lidt dybere ind i det. Danceable Kraut. Kosmisk disco eller psykedelisk retrofunk. Lige meget, hvad du vil kalde det, så har Leclerc leveret dansevenlige rytmer lige siden debut-EP'en fra 2017. Og efter udgivelsen af bandets tredje album, Confusions, drager det schweiziske band endelig på tour igen og giver koncert på Loppen den 10. februar under Winter Jazz. Kom og tjek det ud. Lørdag den 11. februar kl. 21, der er der Edina Gardens og Papir. El Paraiso Records, kan jeg se her, der står over os. Nå. Lørdag den 11. februar får Loppen besøg af nogle af de mest toneangivende troldemænd inden for dansk psych rock, når El Paraiso Records under årets Winter Jazz inviterer til dobbeltkoncert med det splinter nye projekt Edina Gardens og de nye anmelderroste koryfæer i Papir. I don't know what that is, koryfæer. Det er ikke et udtryk, jeg har hørt før. Nå. Så har vi også en lille hilsen fra Galopperiet, der bliver sagt: Hej alle sammen. Hej alle christianitter. Der er bog release 2.0 på den nye udgave af Mr. No Money's Africa. Det er lørdag den 11. februar kl. 16 i Galopperiet på Christiania. Denne gang er det for dem, der ikke kom sidst, og dem, der vil se Galopperiets ucensurerede maleriudstilling 2023 i forbifarten. Der vil være film om Bjarne, Mogensen og lysbilleder fra bogen. Der er en gratis plakat til alle dagens gæster med venlig hilsen Bjarne Luftkastel alias Mr. No Money griner. Ja, yeah. Så har jeg også noget info fra Sundhedshuset mandag til fredag fra kl. 12 til 18 og ændrer åbningstider mandag i lige uger fra 12 til 15. Lægekonsultation hver onsdag imellem 15 til 18, men bedes ringe først på telefonnummer 32 95 43 54 og få en tid. Og så har de også noget her med ugens urt. Vi skal tale om øjentrøst Euphrasia officinalis, den schweiziske læge. Paracoolis? Jeg gætter bare, men jeg tror, det hedder Paracelus. 1493-1541, som praktiserede signaturlæren, brugte øjentrøst til at helbrede forskellige øjensygdomme med. Signaturlærer er en gammel teori, der går ud på, at plantens udseende viser, hvilket sygdomme de kan bruges imod. Øjentrøst er en halsnylter, som udnytter andre planters rødder, især græsrødder, til at optage næring fra. Hvilket man mente udpinte græsmarkerne. Dette har medført, at planten i folkemunden kaldes græstyv. I dag anvendes øjentrøst inden for folkemedicin og I don't even know how to say that. Patient, what the came away? I don't know these doctor words, man. Shit. We gonna leave it at that. No. I dag anvendes øjentrøst inden for folkemedicin og på samme måde som i middelalderen, det vil sige ved øjensymptomer og hudomslag. Der er først og fremmest sygdomme som øjenlåsbetændelse og bykorn, som behandles med øjentrøst. Inden man får homeopatiet, hvordan siger man det her? Homeopatiet. Jamen, det må sgu da være sådan. Homeopatiet mener man, at lettere, jeg har fået bekræftelse, det er homeopatiet, ja, mærkeligt ord. Mener man, at lettere øjensymptomer læges hurtigere.
hvis de behandles med forskellige tilberedningsformer. Kan du se, jeg bliver så frustreret i det fucking ways, I'm about to kick this hat's ass. Shit. Nå. Det var så ugens urt. Jeg vil gerne sige til de kære mennesker, der skriver om ugens urt. Kan vi godt holde igen på de der store og sådan noget? De der latinske ord, er der ikke nogen af os, der bruger alligevel til hverdagen, tror jeg. Nå, whatever. Damer her, det var kalenderen for den her omgang. Tak fordi I så med, og det er altid en fornøjelse. Og selvfølgelig skal ham her altid en afprøve, inden vi overhovedet når at sige noget med quotes eller noget. Så, you know what time it is. Hola. Si, hermano, si. Si, quote, si, bla, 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 si. ¿Qué? Órale, órale, ok, ok. Adiós, amigos. Sí. No. Han kommer forbi senere og siger han alt muligt. Nå. Vi dykker direkte ned i de her quotes, som Ramirez González López står for, og ser, hvad der er på menuen af quotes. En vinder er en, der rejser sig selv, når han ikke kan. That's some deep shit. Mm-hmm. Så det er sagt. Damer og herrer, tusind tak, fordi I så med. Det er en fornøjelse som altid. Og husk at gå ind på vores YouTube-kanal, Christiania TV Online. Subscribe, like og tryk på notifikationsknappen. Og så ser vi hinanden lidt oftere. Pas rigtig godt på jer selv. Ayy.